Rejst kritik af politiets egen etik, fordi vi ikke vil behandle, men kun til arkiver forvandle. Alle sager, hvor vi ikke kan finde nogen, der vil stikke dem, der burde arresteres, men så i stedet misinformerer. At det de om har alarmeret måske ikke er helt forbudt. For vi har ikke flere ressourcer. Vi har brugt pengene på kurser i hvordan man klarer klager, prokrastinerer nye sager, og om hvordan vi får vurderet sagerne og får justeret, hvordan de kvik bliver arkiveret, inden budgettet bliver barberet. For vi vil hellere ud og skyde en rocker i en landsbygyde. Det er nemlig den slags kriminalitet, der booster vores panser. Virilitet. Paragraffer, som man aldrig nogen straffer. Efterforskning kan vi slukke, så vi nemt sagerne kan lukke. En forurettet uden beviser er en vi helt sikkert afviser. Vi er også vilde med de viser, der passer ind i vores matricer. Vi giver i stedet mellem en finger næste gang de til os ringer. For vi vil hellere ud og skyde en rocker i en landsbygyde. Det er nemlig den slags kriminalitet, der booster vores panser og virilitet. For vi vil hellere ud og skyde en rocker i en landsbygyde. Og er vi løbet tør for cash, så sælger vi bare